Den er jeg sikker på. Hvis du ikke kan høre den ude på cykelstien, så tror jeg, vi skal lave et samarbejde med Dansk Hørecenter. Sådan, så vi kan give nogle høreapparater væk, fordi den her lyd, den er genkendelig i hvert fald. Så hvis du hører den ude på cykelstien, så er det måske mig og Ellie, fordi Ellie hun har også en på. Velkommen til den her video, hvor vi tager den her Omio Mini Max og bygger den op til den ultimative adventure bike, takket deres cykelpartner på .dk og designcykler. I dag der har jeg noget tierbar, noget styr, noget lys, noget sadel, nogle dæk, som skal monteres, så det er sådan set bare det, vi skal. Jeg mangler lige nogle bagtasker og nogle bagagebærer, det kommer senere, så der vil komme en video mere, bare lige så du ved det. Så lige husk at trykke subscribe og lige trykke på klokken for at hjælpe mig her. For det er min første danske kanal, og jeg tænker, at jeg vil lave det her på dansk. Fordi vi er jo danskere, og vi kan jo godt forstå hinanden, så lad os bare komme i gang med at montere det her styr her. Og den frempind, som vi har lige her. Og de her fantastiske ergonomiske håndtag, men først der bliver jeg lige nødt til at pille GPS-mountet og håndtagene og bremsegrebene det hele af, så lad os finde noget værktøj til det, og så komme i gang med at gøre det. Det må være den her lille krabat her. Det her værktøj, det er også virkelig smart. Der er til at skille kæde og det hele, men i hvert fald så er det den her, vi skal bruge til at afmontere den her flotte lille holder her. Vi tørrer styret, men vi skal ikke bruge det her styr, så det er en dum idé. Men hvis du selv skifter håndtag og vælger at bruge det samme gamle styr, ikke gamle styr, men det samme styr, så lige tørre det en gang. Det her det skal på en anden cykel, så vi vælger at holde det godt ved lige. Glemmer det hver gang, at man bare kan gå over her. Det er smidtrikser til omniogreben. Det er en lille skade, der kommer på Færøerne, nær Island. Ja, på toppen af det der bjerg til Sædisfjord. Så, men det var, der blev den crashet derinde, og ja, det skete. Så der sker lidt med ens adventure bikes, når man er på tur. Men nu bliver den sat op med nogle kvalitetsdele. Og så laver vi samme succes igen, og der sidder den sgu fast. Men vi kan jo med fordel igen lige tørre den her. Og så kan vi lige finde frem til den lille søde nøgle, vi skal bruge hernede. Jeg karter rundt i det her værktøj, men det er meningen. Det er nyt, og det er spændende. Nej, den kan vi så ikke få af uden. Den kommer til at sidde fast indeni. Bare lige husk at der med at krydse. Og til bremsekaliberen. Nej, ikke bremsekaliberen. Gearvælgeren. Den er dejlig SWAM geargruppe. Den ved jeg så for nu af, at jeg skal have på inden vi monterer styret. Så det er stempinden, eller frempinden, som nogen vil kalde den. Der kan man sætte den her lille fine en. Den kommer vi til at gemme. Vi kommer også til at gemme den her. Og så afmonterer vi den lille her. Der skal man lige holde hernede på en Omio i hvert fald. Og på en almindelig cykel, der skal du bare have hjulet i jorden. Det kræver lige fire hænder at montere sådan et her. Så nu har vi fået den kortere på, så vi har fået en lille smule kortere gang og en lille smule bredere. Så det her styr med rise på, jeg kan godt lide, at der er en lille dut her, så der lige kommer en lille smule længere ned. Det er en smagssag, hvordan man kunne tænke sig det. Men i hvert fald, så kan man lige køre den her på, for at få trukket forgaflen op igen. Som ikke er forgaflen her, men er styrepinden på en Omio bike. Så skal jeg jo altså have linet forhjulet op med det her, men det kommer. Det kan vi altid gøre. Vi kan altid line forhjulene op. Lige nu, der er det pisse skævt. Og det er sådan, det skal være.
Skal vi ikke bare køre sådan her? Uden bremser eller noget. Bare køre sådan her. Det er en god idé. Så har vi fået rettet hjulet op igen med fire hænder. Det var ikke så godt. Nå. Det skal man lade være med. Og få bolden til at smutte i sådan en i topposten. Så bliver man nødt til at skifte dem. Men den døde ikke helt. Så vi satser på det for den her gang. Men planen vil jo være at få nogle orange bolde i, ligesom de ventiler, vi skal montere senere. Det ser smukt ud. Så den her, den glemte jeg lige. Det er en virkelig fancy ringklokke i kover. Den monterer vi lige på styret først, for den skal jo inderst. Og jeg er rigtig god til at pakke pakker ud, hvis jeg ikke skal gemme dem. Men den er bronze. Eller kover, om man vil. Og den er super, super lækker. Med en lille bitte smule læder herinde, og det hele, det er bare, altså det er kreds, det her. Den tænker jeg, at vi monterer her på venstre side af styret. Der kan jeg se, at vi bliver nødt til at løsne den en lille bitte smule. Så der tager vi lige det her fuldstændig overdådige værktøj igen. Altså, det kan jo det hele, det her værktøj, hvis man kan finde dem. Jeg bliver 100 meter mester til det her, inden vi rammer Nordkap. Forhåbentlig skal vi ikke reparere så meget på cyklerne, men det skal jo nok laves lidt. Med far ikke på. Jo jo, sådan der. Dejligt. Det er nok cirka omkring her, men prøv lige at høre den. Den er jeg sikker på. Hvis du ikke kan høre den ude på cykelstien, så tror jeg, vi skal lave et samarbejde med Dansk Hørecenter. Så vi kan give nogle høreapparater væk, fordi den her lyd, den er genkendelig i hvert fald. Så hvis du hører den ude på cykelstien, så er det måske mig og Ellie, fordi Ellie hun har også en på. Ja, hendes cykel den er færdiggejlet med guldkæder og dæve. Sådan kommer min også til at se ud. Men man skal jo huske at servicere damerne først. Så vi satser på det her. Det ser fint ud. Jeg tror, det passer i dybden. Ellers må vi altså rykke den af. Han kørte selv med redden og dampede elsmøg og kørte på knallert. Nej, folk er nogle tosserøven. Ja, det er meget vigtigt at lige få dem kørt lidt sådan ud af gangen, fordi så kan man være heldig at fange alle skruerne i frontpladen her på én gang. Det er i hvert fald et trick, jeg bruger. Så er vi lige ved at være der. Det er nok de længste skruer, jeg har oplevet på sådan en her, men det er godt, for så falder den ikke af i hvert fald. Men nu har vi i hvert fald fået den løs, så er det meget rart at lige få monteret sådan noget som bremsegreb, gearvælger. Den skal lige løsnes lidt. Det var den forkerte. Jeg tænkte det godt. Det skulle nok ham her. Der havde vi den. Og bremsegreb nummer 2. Fordi så skal du ikke struggle med at få det på bagefter. Yes. Nu sidder det lidt langt inde, men det gør ikke så meget. Vi starter bare ud med at få monteret styret. Sådan så vi kan justere det hele til bagefter. Og det er meget, meget vigtigt med sådan nogle pumper her, lige så vel som når du skruer skiver og sådan noget på. Krydsband, krydsband, krydsband. Hver evig eneste gang. Krydsband. Fordi så falder det ikke af, og så er du også sikker på, at du har pumpspændt det korrekt. Måske det her, måske det ikke her. Men vi kan i hvert fald starte med at hæfte den. Her så har vi de her to bolde. Jeg har ikke spændt noget 100% til endnu. Men det hjælper lige på at lige holde styret i en eller anden vinkel. Som ikke er helt båret ned eller helt båret frem. Og der kan jeg også se, at når jeg lige har strammet den her lidt, så skal jeg lige have rykket en lille bitte smule. I hvert fald. Til siden her. Sådan der. Og igen, lad være med at stramme det helt.
men kør det til, så du kan se det hele liner perfekt op her. Lige nu der er den her ikke spændt ind til, så vi kan ikke 100% tage stilling til det. Men i hvert fald så skal det line fint op på top og bund, og det er det vi går efter her. Så jeg kan se her, når jeg spænder helt ind, så liner den ikke helt op, så jeg skal løsne en lille smule her, sådan så jeg kan regulere ind der og ind der, og så har jeg faktisk alle sammen spændt til nu, så kan jeg begynde at krydsspænde det. Og krydsspænding foregår med, at jeg skifter fra den der til den der og herop til. Og så skifter jeg måske herover og derned. Og sådan der. Og så kører jeg i et kryds. Og til at starte med, der skal vi jo som sagt bare se, hvordan styret kommer til at være. Og det ellers skal vi altid indstille alt andet bagefter, men det ser fuldstændig vanvittigt ud. Lykken er, efter en lille testtur med alt løst, fandt jeg ud af, at vi havde monteret styret perfekt. Og det ser også ud til, at mig og Ellen fik monteret forhjulet som nogenlunde lige. Det finder vi altid ud af, når man kommer ud og kører lidt. Så er der små tilretninger, men sådan er det. Så vi vil finde håndtagene nu. Og så begynde at montere dem. Og sidespejlet selvfølgelig. Så vi har fået fat i de her dejlige ergonomiske greb. Som vi så gerne vil montere, og det er virkelig godt, at man har købt en til en forkert cykel. De greb, vi har fået bestilt, der var den ene, du kan prøve at komme med over her. Der var den ene, den korte model til damecykler, hvad jeg vil kalde det. Og den anden, den var ligesom den her. Så vi skulle have haft et sæt ligesom Ellis, men vi har fået to forskellige sæt. Så det er nok vores fejl, men sådan er det. Så nu monterer vi omjo-grebene igen. Selvom jeg havde sat sig på, at jeg ikke skulle skumke min greb på igen. Men det må vi klare med her på den her testtur, vi kommer til at køre. Noget omkring Møen. Before Nordkap. Before Nordkap. Før Nordkap. Så sådan er det. De har også nogle fine greb. Altså, de har kommet med hele vejen fra Island af, og så hertil. Så det går. Men det ser jo godt ud. Så har vi sådan et sidespejl her, sådan så jeg kan lægge mig op om morgenen. Ej, det er faktisk sådan, så jeg kan se, hvis der kommer nogle biler bagved. Det er for bikepartner, for cykelpartner, designcykler. Så det skal vi have monteret. Selvom vi ikke har fået ergogrebene på, så tænker jeg godt, at vi kan montere den her lille krabat her, i stedet for at putte en styreplug i. Så det vil jeg gøre. Og så kan jeg jo se Ellie, når hun ligger bagved mig, og jeg kan se alle de andre bilister. Det tænker jeg er virkelig rart. Så hvis du overvejer noget, og mangler en gave eller andet til cykelpersonen, der har alt, så køb min sidespejl. Det vil jeg derfor blive glad for, så bliver de ikke kørt ned. Kan du huske, jeg sagde, at nu når jeg fik et kortere styr på, man kunne køre baghjul? Jeg kan næsten. Det er jo fedt. Nå, lad os komme videre til projektet. Jeg bliver hurtig. Jeg kan både køre på baghjul nu, og jeg kan køre på cykelrytterne. Så... Ej. Det bliver smukt, det her. Ja. De kan godt lige være der. Så er det bare at fange det vinder på den ene side, og så skal bare lige huske på et little bit of plads til den søde lille Adventure GPS. Det er sgu en Adventure GPS. Det er en eventyrløsten GPS, vi har også. Men det kommer der meget mere snak om en anden god gang. Hvorfor at det er ikke engang givet den et navn endnu. Hvad skal den hedde? Mugen. Hugen og Mugen. Mugen. Vi kalder den for Mugen. Munin. Vi sælger Hugen. Og så beholder vi GPS'en. Jeg ved ikke, om det her det bliver lækkert, men det satser vi på, at det gør. Vi skal også huske puderne, inden vi får monteret det alt for stramt. Det er jo faktisk den vigtigste del af alt det her. Dem skal vi ikke. Vi skal have de her dejlige, dejlige beslag her, som skal monteres der. Og hvad? Jeg var en lille smule confused, fordi at man ser jo to huller, og man ser de her to huller, de matcher perfekt den over hinanden, men du kan jo ikke have armen den her vej i. Så jeg tænker, at man monterer alt efter, hvor langt fremme og tilbage man vil have den, og langt inden, så sætter man et hul, og så har du armen sådan her i. Så det er i hvert fald sådan, vi gør det. Og hvis det er forkert, så må du meget gerne fortælle mig det.
Så prøv at kommentere det her noget. Men jeg tænker det rigtigt, og det er det, vi satser på. Ja, så finder vi nok ud af, om vi har fucket big time op. Men så tager vi den. Sætter den her. Så må man lige huske, når man har monteret den og fundet ud af, hvordan den skal være, så kan man klister det her overdået i noget på. Lad være med at gøre det inden, når du bare lige skal ud til at sætte igen, ligesom alt andet, løs på. Sådan så, at man kan indstille det. Alt efter. Jeg tror faktisk, at vi skal have vippet en lille smule mere ned af, men det finder vi ud af nu her, nu når vi smækker tierbaren i. Og ser, hvordan det sådan, det kommer til at være i forhold til køreposition og alt sådan noget. Så jeg tænker, at hvis jeg får forvippet en lille bitte smule op, så bliver det virkelig vildt der. Det kan også godt være, det er rigtig godt her. Jeg tror faktisk, at vi kører med den her til at starte med, og så ser, hvordan det bliver. Så lad os få strammet den her ind og monteret den anden. Så jeg tænker lige, inden vi når alt for langt, så ser vi lige, om GPS'en den overhovedet kan være der. Så det er jo det vigtigste. Ej, hvor kommer den til at se godt ud. Den bare ligger clean til, og så den nye lygte nedunder, og nej. Det kan jo ikke blive bedre. Bare lige fange den hernede i bordet. Kom nu. Ja, det er godt. Så fik vi fat. Fyre lige rygten. En lille. Ja, det nok passer nok meget godt, ligesom sidst. Det blev en hel adventurebike, det her. Det var også det, der var meningen med den her serie, som det nu bliver til, fordi vi ikke har fået bagagebærende el. Men ved du hvad? Det betyder, at der er rigtig mange mennesker, der begynder at bikepack. At bikepacking tasker bagtasker fra Ortlip, tror jeg det er, tysk Ortlip. De er simpelthen udsolgt alle steder, og det samme med bagagebæret fra dem. Så det er det, vi får på, og jeg får endelig en bagskærm på. Det glæder jeg mig til, så jeg ikke får våde striber op i røven. Så det har jeg kæmpet med længe, og ikke have nogen bagskærm. Så det har jeg endelig fået. Men lad os montere den anden. Vi spiser lige aftensmad midt i det hele, men i hvert fald få monteret det fulde trebar tierbøjle arrow styr og den her lille lygte hernede under. Den er på 2000 lumens, og den er ved styrke kraftig. Det er lige før jeg brænder min hånd af. Men nu så skal vi montere Brooks England håndlavet. Fantastisk lækker sadel her. Med kovernitter og helt pivetøjet. Så den vil jeg bare lige skære op. Og så pille den anden af, og så montere den, tænker jeg. Og jeg ved, der er sådan en nøgle hernede i, som du kan bruge til at stramme din sadel. Men den lader vi blive hernede, og så er der noget læderfedt, eller læderconditioner. Så lad os få fjernet det her fine piger her. De går virkelig op i designet her hos Brooks. Det er også nogle lækre sadler og nogle lækre produkter. Når du køber sådan en sadel, så er jeg sikker på, at det ved jeg i hvert fald med alt andet læder. Du har den her resten af livet. Din cykel, den når at falde fra hinanden, men den her, den kommer mig og Ellen til at have for evigt. Hun har også en på lige her. Det er bare kvindemodellen. Uden kovernitter. Så den er lidt længere, fordi der skal være plads til kvinder herpå. Så lad os afmontere krabaten herovre. Det kræver lidt. Det er forskelligt, hvad for en stem, eller hvad for en post, man har på. Jeg kaldte den for en stem, men det er det ikke. Den har vi fået strammet godt, da vi samlede cyklerne i Islandia. I hvert fald, så tænker jeg, at vi er ved at være der. Der er da sand i. Det skal blive helst ikke med, men så bliver sådan løs, så kan jeg eventuelt lige tørre den af. Det er fordi, jeg har kørt rundt uden bagskærm.
Så Ellens var ikke lige så sandet, som min den var. Det er der nogen grund til. Vi får den renset godt herinde. Sådan så vi kan prøve den her flotte, flotte sadel på. Du må gerne gå ned ud, tak. Sådan der. Det er ikke altid let at montere en anden form for sadel på den samme sadelpind, som passer til en anden sadel, men jeg tror, at vi får det til at lykkes. Så bare lige der. Jeg skal bare lige finde ud af, at den skal dernede. Sådan der. Så skal vi bare lige finde ud af, hvor langt den skal tilbage. Jeg tror, vi er sådan noget her omkring. Det ser meget fornuftigt ud, tænker jeg. Det kommer i hvert fald til at se godt ud med guldkæret og swalby-dækkene med brun dækkant og hvad man nu ellers kan tage nu på og sætte på. Og så kræver det bare, at jeg kommer op og sidder på den, lige finder ud af, om den er for langt tilbage eller for langt fremme. Så fandt vi det rigtige mål på, hvordan den skal sidde. Så tænker jeg bare, at vi tester det af. Man kan altid rykke lidt på det, når man har taget en testtur. Tag en testtur på 2-5 km, lige se om alt det spiller, og man kan blive gode venner med det hele. Det er vigtigt. Jamen, så skal vi også teste den fine hjelm her fra Laser. Jeg har fundet, at Laser det er det eneste mærke, der faktisk sidder godt på mig her rundt om panden. Så jeg har tilpasset den, så den passer til mig og det hele. Men tavlen, den er kommet på, som du så lige før. Og vi skal ud og se, om den sidder, som den skal. Ja, det er jo lækkert. Jeg kan snart køre baghjul på den her omme, jo. Det skal jeg kunne. Men det fungerer rigtig godt. Hvad med tierbarerne? Det fungerer også rigtig godt. Jeg har bare ikke nogen bremser. Og det blæser. Vi har modvind på cykelstierne, eller medvind, det ved vi ikke. Vi tager en testtur senere. Hvor vi prøver lygterne af det hele af, men nu vil vi montere kæden og dækkene. Man kan bruge det til alt det her tool her. Ej, jeg er virkelig glad for det. Ordentligt værktøj. Det hjælper. Den er bedre end det, der hører med til cykler. Omnium, de laver ikke. De giver i hvert fald ikke værktøj med. Men jeg har et fra min gamle kone Roe. Som en gravelbike. Nej, altså ikke længere. Den solgte jeg. End med to baseplan. Men nu har vi det her fantastiske kit. For gear one. Så skal man lige passe på, at man ikke får smadret sin fald, når man gør det her. Så kan man stille forgaffen stille og roligt ned. Det er det, der er så smart ved det der centerstøtteben. Og så tager man bare pusten af ham her, eller hende her, eller den her. Jeg ved ikke, hvad det her dæk identificerer sig selv som. Men ja. Så har vi taget pusten af den. Så vil du opleve, at dækket sidder sådan lidt fast. Det er bare at bruge nogle fingerkræfter. Og så få nappet den godt rundt. Det er lettere at få sådan nogle her dæk af, end at få tubeless dækken af, som vi monterer senere. De sidder lidt bedre fast. Men så kan man lige med fordel gå ind og gøre det på den anden side også. Sådan så det er lidt lettere at få af, så man lige får den til at hoppe en gang. Yes. Så kan man nogle gange være heldig at få den henover, men det har vi ikke lyst til at vente på, så vi smider lidt dækjern ind under. Og så satser vi på at få den med rundt. Men de kan også godt være lidt stramme dem her, selvom at det ikke er. Og så kan man lige gøre sådan der lidt. For at få dækket med ud over. Sådan der. Og så kan man tage resten med fingeren. Du kan også bruge det dækjern hele vejen.
Men jeg gør det bare sådan her, så vi glemmer at pille den her af. Det bliver dejligt for de her flotte orange Muggle Fancyler på. Hvis du ikke ved, hvad tubeless er, så fylder du væske og putter fældbånd ind i, og det er det, jeg skal til at lære nu. Sådan så du har væske i dit dæk, som kan lappe sig selv, hvis der kommer noget i dækket, der ikke er alt for stort selvfølgelig. Men der kan du også få sådan nogle smarte skruer, du bare lige banker ned i, og så putter du noget gummi ind i dækket, og så er den klar til at flyve videre. Så det er virkelig smart, og du sparer noget vægt, og ja, jeg er fan. Dækjernet ind den her vej, og så få den godt ind, så du kan drive dækket af. Så det her, din bånd, du har herinde, det er altså ikke et tubeless bånd. Nogle cykler, de kommer med det, det vil stå der, at de er tubeless ready, og så vil du også få nogle ventiler, ligesom mug-offene. Men i hvert fald, det her, det skal vi ikke bruge til noget, så det putter vi lige herinde i enduro-posen. Og det her dæk her, det gemmer vi til en regnværsdag. Vi skal nemlig have den her lille krabat på. Willy Wonka, eller Willy Wonka, ligesom mig, når jeg har mine Willy Wonka-briller på. Og så bagdækken, det bliver smukt. Så jeg skal finde noget tørre med her. Og så handler det faktisk bare om at få cleanet den her fæld godt op, og så blæser jeg den bagefter. Det er ikke så godt at riste den, som jeg lige gjorde der. Men tingene sker i kampens hede. Det kan være, at de her fælde bliver skiftet ud en dag. Måske efter Nordkap. Hvem ved? Så giver jeg en lige gang med trykluft, fordi du kan se hernede, hvor ærerne er monteret. Der er det meget rart at lige være sikker på, at der ikke sidder nogle metalspor eller et eller andet. Så kan man tage det her håndklæde. Jeg brugte første gang, bare lige for at beskytte fælgen. Så tager jeg ind, finder den gyldne ende. Nu har jeg allerede lavet det her en gang i dag, så jeg er i træning. Men så kan det godt lige tage et forsøg, før det bliver godt. Så prøver man at få det centreret godt i midten af fælgen. Jeg plejer lige at holde den her, og så lige være sikker. Liner op, ser, hey, det er smukt. Og så får jeg lige lukket starten af her. Sådan så jeg er sikker på, at det bliver fuldstændig clean hele vejen ned igennem. Og så gør vi det bare stille og roligt. Jeg har så lige brillerne af, for så kan jeg bedre se tæt på. Sådan er det, når man er ved at blive en ung mand. Så skal der komme sådan nogle buler, men dem kan man lige rette ud med at løfte tæten. Og så skubber jeg bare bulerne ud, luftboblerne frem og tilbage. Sørger for, at det sidder godt til her i kanterne. Og sørger for, at det kommer rigtig godt ned her i midten og rigtig godt ned her. Så det lukker godt af, at lukker hele fælden af. Mokov klistermærker, dem har vi ikke brug for lige nu. Men det vi har brug for, det er den her. Super flotte ventiler. Jeg tænker kun, at jeg viser fordækket. Hvordan man monterer det, eller tubeless væske i det hele. Og så ved I, hvordan bagdækket bliver sat på. Fordi det er det samme. Samme princip. Bare en lille smule større. Så vi finder ventilhullet. Og der skal man lige have prikket et hul. Så der finder vi hullet. Vi er færdige med fældebånd her. Så plejer jeg at prikke hullet her. Lige drejt det rundt. Stikker jeg den her i. Så jeg får den sidder der. Så er O-ringen. Det er ikke altid, det hører det med. Det er virkelig rart, at Mokko får tænkt over detaljen, som de altid gør. Og så får man bare spændt den her godt til. Så hvis man godt vil have krydset, i midten, så man holder på det, så sætter man en skruetrækker eller en 10'er-nøgle på. I mit tilfælde, der bruger en skruetrækker. Der er også på en 10'er på. Men jeg har ikke lige nogen 10'er topnøgle. Så får du bare strammet ventilen godt til, så den får lukket godt af. Sikker på, at den sidder godt fast.
putter man på, ligesom man piller det af. De kan godt være lidt strammere, de her tubeless dæk. Så det kan godt kræve nogle gange lidt mere fingerkraft at få dem på. Men det er det værd. Så lige bunden trukket godt hen over kanten. Sådan så, at den kan få det hele med. Så kan du lægge den ned, og så kan du folde den. Sådan der. Stille og roligt. Henover. Det er kun første gang, de sværfer på, og det er også godt. Så gør jeg sådan noget her. Jeg har ikke set andre gøre det før. Det er sikkert noget, mange gør. Men jeg gør det i hvert fald. For det har jeg fundet ud af, at det hjælper mig med at få dækket bedre på, nu når der endelig skal tubeless-væske i. Så jeg lukker simpelthen dækket helt af uden tubeless-væske i. Det er nemmere at få på for den her side af. Så sammen med den her smart af, nu prøver vi for tredje gang, der er i vejen med dem. Men i hvert fald får den til at poppe godt på hjulene, så den lukker sig godt til. Får givet den omkring 2 bar. Du kan høre det siver, fordi det vi skal gøre nu har vi fået limet, eller sat begge siderne fast, så nu kan vi tage luften ud af den igen og sørge for den ene del at koble på. Grunden til at gøre det her, det er sådan, så der ikke bare blæser tubeless væske ud over det hele, når man gør det. Så kan jeg bare åbne en lille smule hernede, og så hælde tubeless væske i. Så jeg åbner forsigtigt op hernede, eventuelt tager dækjern og lige kommer ind, men i hvert fald får jeg åbnet forsigtigt op, så jeg ikke får poppet den af på den anden side. Prøv på at lade være med at ramme mit kantbånd og mit fældbånd, jeg har puttet ind, men prøv på at få det stille og roligt med. Det kan godt være en lille smule besværligt nogle gange. Men i hvert fald, så har jeg den nu, tror jeg. Og så kan vi få en lille bitte smule af dækket. Gør det samme trick, som jeg lærte der sidst. Og så få åbnet. Det vi skal gøre, det er, at vi tager ryster tubeless-væsken godt her. Der er sådan en lang slange på. Så der kan vi skrue den fint af. Og så få det ind i dækket. Sådan her. Så plejer jeg at sige, så det lige dækker sådan pænt ned i bunden. Der er noget med, hvor mange milliliter og sådan noget, man skal i, men det plejer jeg at sige. Tjekke sådan der. Det er meget godt. Og så får jeg vippet det baglæns rundt i dækket. Så her, hvor der er åben, der kommer det ikke ud. Så lægger jeg dækket ned igen. Får kørt den her kant på. Det så stille og roligt. Bam. De tør det der rent. Og så gentager vi succesen igen herover med kompressoren. Får vi smidt ham på. Sørge for, den så godt på. Og så laver vi samme nummer igen. Hvis den virker. Det gør den. Sådan der. Og så, du kan høre, det siver en lille bitte smule. Men så får kørt det rundt, slå det ned i jorden, sådan så man får det lukket godt til. Sørg for at få lukket den her af, lige få tørt tubeless-væsken af ventilerne, fordi det er altså lim, så det kræver, at man lige sørger for at få lukket den af. Du kan høre væsken inden i. Det skal bare slynges rundt, og der er ikke nogen sivlød. Så det var det. Så vil vi montere baghjulet, og så ses vi ved kæden. Så vi har sådan en kæderled her. Sådan her ser det i hvert fald ud på powerlink-kæderne. Det var lidt svært at få alene, men vi tester, fordi kameramanden, hun plejer at holde med for mig, men jeg gør noget andet. Og tager kæden af. Og så, det der er smart ved dem her, det er, at du kan gå ind med en tang, og så lige klik her.
og så får du den lille smule løst. Det der også er rigtig smart ved dem her i forhold til de gamle nogen, det er, at de gamle skulle skubbe dem med en skruetrækker og sådan noget. Så den kæde, vi skal montere, det er en SRAM XX1 Eagle kæde. Det er en Powerlink kæde. Det er normalt til en 12-gears gearkrop. Vi har kun en 11-gears på. Det er derfor, jeg kortner den af, ellers vil den passe perfekt ud af boksen uden det. Men den har vi her. Super flot guldkæde. Fås også i kameleon og titanium farve. Men det jeg så bare gør her, det er, at jeg lister låselåget først på min finger. Nej. Jeg finder den ene ende og den anden ende, og så får jeg linet den op og nedad. Jeg kender min under den lombardo. Så tager vi det her fantastiske stykke værktøj, vi har fat i flere gange. Der er sgu også en kædeskiller på. Så finder vi ud af lige her. Det er det led, vi skal have. Så den smider vi ind imellem her. Lige sådan der. Så kan man lige fange den. Og kaste det hele på gulvet. Det er fint, bare den lægge, det går nok. Og så kan man svare den godt fra, så fører du et lille klik. Det betyder, at låspinden den slår fra, og så er du faktisk næsten igennem. Så skal vi da have et klik mere. Og så har vi faktisk det hele af, som vi skal bruge. Så er det bare, hvor det sidste låselåd er. Du ligger der. Perfekt. Sådan der. Så har vi den der lille pind, der røg ud der, og det gør så, at vi kan skille kæden med sådan der. Nå, vi havde lidt problemer med baghjulet, så det vil blive lidt sent. Men jeg håber, det holder tæt, så må vi jo finde ud af det derfra. Der er en samling i fælgen, hvor det ikke rigtig synes, at der skal være tubeless-væske. Men i hvert fald, så skal vi have guldkæden på. Og det er jo ikke kun fordi den er guld, at den er god. Det er også fordi, at det er en rigtig god SRAM-kæde. Det er fra Eagle-serien. Jeg tror faktisk, hvis jeg ikke tager meget fejl, at det er den bedste serie, SRAM har lavet til dato. Men jeg ved det ikke. Det kunne jeg bare forestille mig. Så det er mig om at få den bakset ind igennem her og ud igennem dernede, så sådan den løber på det hjul, og får vi den ind igennem hernede, så den løber på det sidste hjul. Og så det handler om her, det er at få rettet kæden ud. Sådan så den kan komme ned rundt. Og så gør vi lige det smarte her, fordi vi har faktisk ikke anden mine egne hænder. Så sætter du det ene sammenlød på den ene side. Husk at vende så boningen vender nedad. Og det andet sammenlød på den anden. Og så får du dem til at mødes. Det kan godt være lidt tricky nogle gange. Men i hvert fald får dem til at mødes sådan der. Så trækker du lidt i dem. Så plejer jeg at gøre sådan her. Løsner lige gearkroppen ned. Lige så kan jeg få kæden på. Så har jeg altså mit samleled. Sådan lige der. Så det jeg gør, det er at lige køre op her, holder imod, og lige trykker en gang ned i pedalen. Så kan jeg se, at den faktisk ikke er på den anden side. Og det er jo noget lort. Så vi bliver lige nødt til at starte forfra. Men det vil jeg ikke byde din tid med. Det var adventurebiken. Jeg glæder mig til næste afsnit, hvor vi får monteret bagagebæret det hele. Og jeg er super træt, og vi tager afsted til Møn i morgen. Så der kommer nok noget dernede fra. Ses. Husk at subscribe.